Jeg hedder Rune Englev, og jeg er 28 år. Jeg er uddannet som Electronic Design Engineer hos AU Herning. Det er også kendt som svagstrømsingeniør eller elektronikingeniør. Det firma, jeg arbejder hos, det er Danish Aerospace Company, og vi laver medicinsk udstyr til rumfart. Blandt andet så har vi lavet motionscykler til rumstationen, og vi har også lavet lungefysiologisk udstyr, som kan måle på de indåndingsgasser, astronauterne de indånder. Overgangen fra uddannelse til arbejde, den har faktisk ikke været så svær, i og med, at jeg jo startede med at være i praktik her. Så jeg kom ligesom ind i de forskellige arbejdsformer, der er, og lærte de her standarder, som vi skal følge. Man begynder hurtigt at kunne se de ting, man har lært i uddannelsen, hvor de skal bruges. På en typisk arbejdsdag, så kan jeg måske skulle ned i elektronikrummet for at teste et print, der er blevet lavet færdigt. Jeg kan også skulle kigge på fejl, der er opstået på det færdiglavede udstyr. Og sidst men ikke mindst, så skal jeg nogle gange sidde i kontrolrummet og kigge på den planlægningsproces, der er med de eksperimenter, vi har på rumstationen. Jamen, en af de ting, der gør min hverdag spændende, det er helt klart at kunne være med helt ude ved fronten, hvor man sidder og kigger på astronauterne, der udfører de eksperimenter, man har været med til at planlægge og bruger det udstyr, man har siddet og testet og fejlfundet på, som så er blevet sendt op. Det er enormt spændende at kunne følge med i.